gutter, så godt. Velkommen til denne video her. Jeg har været sådan lidt småsyg, og jeg har lige testet i går, og jeg fik svar i dag. Jeg havde ikke corona i dag, så det er ikke corona, hedder det bare. Men jeg føler mig lidt småsyg, men jeg skal jo være sådan lidt, jeg skal jo se lidt frisk ud på YouTube, så. Yes, vi skal i gang med mine varer her. De er hernede nemlig. Jeg har sådan 4 kasser. Det med, den ene er frost, den anden den er med pålæg, og så har vi simpelthen noget gratis varer, jeg har købt. Det kan man vælge i nemlig, så får, hvis man er VIP, så får man gratis varer. Og så har jeg noget pålæg og sådan lidt værd. Men yes, vi starter med sådan her. Ja, jeg ved, I kan ikke se, jeg tager op, men yes. Oh yes, jeg fik dem her. Jeg fik de her gratis directors tips her. Det er sådan, det var helt udsolgt dem her, så jeg tror ikke, jeg fik dem, fordi jeg havde sådan reserveret dem for noget tid siden, men jeg fik dem. Så det var lækkert. Og så købte jeg de her to af dem her. De var ikke så dyre igen, fordi de var på tilbud, dem her. Så kan de støtte chipsene herovre. Så det var sgu det, jeg fik de her der gratis der. Og så købte jeg lige en toffefee mere, fordi jeg har allerede spist en anden toffefee. Så og så købte jeg det her gode brød, det var på tilbud. Klar at købe sådan en bundgård. Når jeg har købt to toffefee, gjorde jeg. Det kan jeg måske gøre. To toffefee her. Fordi toffefee, det er bare, jeg elsker toffefee, det er bare det bedste, det er. Så kommer der noget gratis øl her. En af dem, det er vist alkoholfri. Det er den her, tror jeg, den er alkoholfri. Så det skal nu til at smage. Jeg skal til at gerne med nogle test med videoer. Når jeg lige er okay. Når jeg lige er okay rask igen. Så fik jeg sådan en white. Eller lige. Wheel. Det er også øl. Noget øl her. Så købte jeg noget crafage. Og så fik jeg noget. Nej, det var noget tandpasta her. Så det skal lidt sundt til, det skal man jo huske. Nogle gulerødder og sådan noget tomater. Look her. Så yes. Så det her, det er bare noget blade, man får. De har fået en dørskild puttet det ned i en, bare en kasse, så man ikke har flere kasser. Puha. Jeg er sådan lidt småsig, så jeg hoster lidt og sådan lidt, så jeg får. Det er lidt fuldt masse skinke her, fordi at jeg har købt ind til noget frostpizza. Som der bare kan vise jer dem lidt, når vi kommer dertil. Det kommer vi til sidst. Og så lige skænker jeg mere her. Og så købte jeg lige en pulled pork. Det var lige sat ned til, man sparer 8 kroner for sådan en her. Så, eller sådan 5 kroner eller sådan noget. Den præg. Så kunne jeg lige så godt lige købe det. Og så købte jeg noget cheddar ost her. Sådan til de der pizza der. Og så købte jeg noget. Og den er der mast. Den er lige blevet mast her. Kan I se det? Det er mest det. Men den der er lige blevet mast ind her. Det kan du godt se der. Den er lige blevet mast ind. Der er ikke skridt noget, tror jeg. Men yes. Og så købte jeg piskefløde her. Så piskefløde, det begynder jeg at få hver dag. Eller hver gang. Fordi det skal man have. Og så noget æg. Købte jeg to hakket oksekød pakker. Så lækker med oksekød. De her kylling. Det er altid den 9. Det er ikke længe. Den 9. Sådan noget kylling noget her. Helt til 9. Så det skal de huske. Der var også noget gratis vare her. Jeg fik rimelig meget gratis vare i dag. Eller ja, i den her gang her. Så fik jeg en løbesteg her. Sådan en mini løbesteg. Og bare noget frostpose, som jeg bare skal ind i her. Okay. De er rimelig store, de her pizza her. Håber jeg har plads i min fryser. De er faktisk rimelig store. Men det tænker jeg nok, jeg skal have plads til, jeg håber. Men sådan her ser de her pizza ud. Noget fyld op, og så så det var egentlig bare det, jeg vil vise her. Jeg kan lige vise her. Så det her, det var noget gratis varer, sådan noget toffefee her. Og så sådan oksekød, og pizza, og kød, og skinke til pizzaerne. Og brød, og gratis øl, og mælk, og dressing, og mere øl, og tandpasta, gratis tandpasta. Og rugbrød, og gurk, og sådan lidt. Tomater. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi som nu vil jeg lige lade den her, nu vil jeg lige lade plads til de her frost ting. Den er helt fyldt op, så jeg håber, jeg har plads. Ja, det håber jeg. Men tak fordi som jeg husker, at jeg skal give det en like og kommentere hernede og abonnere. Så vil jeg lige til at redigere den her video senere i dag, når jeg lige har fået de her varer på plads. Så hej hej. God dag.